Hej, mit navn er Morten. I dag vil jeg læse op fra Sigurd fortæller H.C. Andersens eventyr, del 2. I dag er det Sneglen og Rosenhækken. Rundt om haven var der en hæk af nødebuske, og udenfor var der en mark, hvor køer og får græssede. Men inde midt i haven stod der en smuk rosenhæk, og nedenunder rosenhækken sad der en snegl. Sneglen havde meget inde i sig selv. Den havde nemlig sig selv. Bare vent til min tid kommer, sagde sneglen. Jeg har planlagt at gøre noget vigtigt her i livet. I hvert fald vigtigere end bare at bære på roser, ligesom dig, rosenhæk. Eller give mælk, ligesom køer og får. Næ, hos mig kommer til at ske noget langt vigtigere. Bare vent og se. Åh, det lyder nok spændende, svarede rosenhækken. Hvornår sker det så? Det tager nok noget tid, forstår du, rosenhæk. Der er ingen grund til at have travlt, når man forbereder sig så vigtige ting, som jeg er i gang med. Man risikerer jo at gå ned med stress. Det blev vinter, og rosenhækkens blomster var for længst gået ud. Men da den varme sol kom igen året efter, lå sneglen cirka det samme sted under rosenhækken. Den havde ikke flyttet sig ret meget. Solen skinnede varmt og dejligt. Og rosenhækken lod sine dejlige friske blomster vokse frem igen. Ja, ja, sagde sneglen. Du gør bare det samme, som du gjorde sidste år. Hvad skal det gøre godt for med disse blomster? De er ikke anderledes end dem, der voksede på dig sidste år og året før. Kommer du aldrig videre? Sommeren og efteråret gik, og rosenhækken smed først sine blomster, da sneen kom. Rosenhækken bøjede sig ned mod jorden, og sneglen kryb ned i jorden for at holde varmen. Men da det nye år begyndte, kom sneglen frem igen, og rosenhækken rejste sig op, som den plejede, og den begyndte igen at sætte smukke blomster. Hør nu her, sagde sneglen. Du er altså ved at være en gammel rosenhæk nu, og alligevel gør du ikke andet end at sætte de sædvanlige smukke blomster. Helt ærligt, er det ikke snart på tide, at du gør noget andet, hvis du skal nå det, inden du dør? Du udvikler dig jo slet ikke. Måske du har brug for en coach. En coach er en, der giver folk gode råd, hvordan de kommer videre i livet. Men det var nu ikke noget for rosenhækken. Jeg ved sørme ikke, om jeg kan finde ud af at snakke med sådan en, sagde den. Men jeg må indrømme, at jeg aldrig har tænkt over det med at udvikle sig. Nej, det har du sikkert ikke, sagde sneglen. Men det burde du. Har du overhovedet tænkt over, hvad verden skal bruge alle de blomster til? Næh, det har jeg ikke tænkt over, svarede rosenhækken. Jeg blomster bare, fordi jeg elsker at blomstre. Jeg elsker at lade de smukke blomster vokse frem på mig, og så er der ikke så meget længere. Bortset fra, at jeg er helt lykkelig hver gang jeg blomster. Hvordan det? Spurgte sneglen og videre med sin følehorn. Jeg mærker solen, jeg drikker duggen og den dejlige regnvand. Jeg trækker vejret, og jeg mærker, at jeg lever, sagde rosenhækken og smilede. Det lyder, som om du bare nyder livet og ikke gør noget gavn, sagde sneglen. Ja, jeg er taknemmelig over alt, hvad jeg har fået, svarede rosenhækken. Men du har fået endnu mere, snegl, for du er jo klog og tænker store tanker, og du skal jo udrette noget stort her i verden, har du fortalt mig. Jeg er ligeglad med verden. Hvorfor skulle verden interessere mig? Jeg har nok i mig selv, og det er nok, sagde sneglen. Hvorfor det? Spurgte rosenhækken. Skal vi ikke alle sammen give det bedste, vi kan til verden? Jeg giver for eksempel mine roser. Når mennesker skal vise hinanden kærlighed, så giver de nogle gange roser. Det er da stor og vigtig ting at give. Hvad giver du? Sneglen fnyste. Ha! Jeg giver ingenting. Hvorfor skulle jeg dog det? Giv du bare de roser, du vil. Og lad koen og fåret give mælk, hvis de har lyst. Jeg har ikke brug for at give noget til nogen, for jeg klarer mig
fint alene. Hvad andre har brug for, rager ikke mig. Forstår du ikke? Nu skrider jeg. For den her samtale er ved at irritere. Farvel. Så gik sneglen ind i sit hus og lukkede det til. Hvor er det trist, sukkede her rosehækken. Jeg kunne aldrig krybe ind. Jeg ville meget hellere springe ud. Jeg springer ud med mine roser, og nogle gange falder bladerne af og flyver afsted med vinden. En gang fløj et af mine blade hen og landede som et fint bogmærke i en samlebog. En anden gang fandt en af mine roser sig sin plads ved en ung piges bryst. Og en tredje gang fløj et af mine blade hen til et lille barn, som kyssede det og tog det med hjem til sit natbord. Det gjorde mig så glad at tænke på, hvordan jeg har spredt glæde i verden i mit liv. Sådan gik årene. Rosenhækken blomstrede hvert år og spredte lykke og glæde. Men sneglen sad inde i sit hus for sig selv. For han var jo ligeglad med verden. Om han nogensinde kom til at gøre noget stort, som han lovede? Nej, det tror jeg ikke. Så kom nye rosenhække og nye snegle. De nye rosenhække satte friske blomster, og de nye snegle kryb ind i sig selv, for de var også ligeglade med verden. Tror du, det kommer til at ændre sig? Du kan læse historien forfra igen og igen, hvis du har lyst. Det bliver ikke anderledes. Slut.